Hej, jeg hedder Lisbeth. Jeg er vejleder på Roskilde Tekniske Skole, hvor I skal på et 2-dages introforløb onsdag den 11. og torsdag den 12. maj. Jeg skal have de sidste 45 minutter af introforløbet, hvor vi skal tale om erhvervsuddannelserne. Den dag der vil jeg have 2 kollegaer og en observatør med i min undervisning. De er med for at observere mig, og der vil også forekomme perioder, hvor de vil filme mig, sætte undervisningen i gang eller afslutte undervisningsopgaver. Selve filmklippene skal jeg bruge til det uddannelsesforløb, jeg er ved at tage, hvor jeg skal lære at anvende digitale værktøjer i undervisningen. Så den her film er også et led i det uddannelsesforløb. Vi se her. Formålet med jeres introforløb er jo, at I skal være bedre klædt på, når I engang er færdige med folkeskolen og skal lave et videre uddannelsesudvalg. Så de 2 dage jeg er her hos os, jamen der vil I se nogle af de kommende erhvervsuddannelser på Vilvoorde. Vi har uddannelser som anlægsgartner, blomsterdekoratør, dyrepasser, gartner, greenkeeper, groundsman, landbrugsuddannelsen og skov- og naturteknikeruddannelsen. Men de 2 dage I er her, der kan I jo ikke nå alle vores uddannelser, men I vil få en bred introduktion til uddannelserne. Onsdag, jamen der vil det være Lena, der tager imod jer, og Lena hun er uddannet anlægsgartner, og så vil det være Nina, der skal have jer efter frokost, og Nina hun er uddannet gartner. Onsdag vil det være Peter, og Peter han er dyrepasser, og Peter han skal have 3 lektioner, og så kommer jeg så ind i jeres undervisning klokken 1 til 1:15. Når I kommer til skolen, jamen, så kan I enten tage bussen fra stationen, eller I kan gå fra stationen. Det tager cirka 20 minutter at gå. Kommer I i bilen, jamen, så kan det være lidt svært sådan at finde ind til Køgevej 131, men man skal ind her af Søndermarksvej og op her af den lange indkørsel for at komme op til skolens parkeringsplads. Kommer man derimod med bussen, så er der her bag det lange store raftehegn, der er der en lille sti ind, som man kan tage ind til skolen. Selve skolen er en gammel 4-længet gård, der er bygget om, og vi skal mødes over i den gamle ladelænge her op på første sal, hvor kantinen ligger. Har man svært ved at finde vej, jamen, så kan man gå ind her i det gamle hovedhus, hvor vejledningen og administrationen ligger. Så første dag, jamen, der skal I som sagt møde i kantinen, og der vil Lena komme op og tage imod jer. Det kan også være her, I kan gå op og holde jeres pauser, eller spise jeres frokost, hvis det er. Så skal I huske at have praktisk tøj med, og har man sikkerhedssko, jamen, så er det også en god idé at tage det med. Dem, der ikke har sikkerhedssko, jamen, de låner et par her på skolen. I kan gå ind og kigge på vores Instagram-profil, RTS Vilvoorde, og få et indtryk af, hvordan det er at gå her på skolen. Jeg skal også bede jer om at tage nogle fotos eller små film af de indtryk og oplevelser, I får her på forløbet, og lægge det ind på vores hashtag RTS Vilvoorde, hashtag RTS Brobygning, og der vil selvfølgelig blive kåret bedste foto eller film som en evaluering på introforløbet. Har I lyst til at vide mere om vores uddannelser, inden vi mødes, så kan I gå ind på vores hjemmeside rts.dk. Så glæder jeg mig rigtig meget til at se jer. Hej!